Så jeg håber, vi kan komme tilbage på et tidspunkt. Kan man sige, at du har prøvet alt i Roskilde sammenhæng så? At jeg har prøvet alt? Du har prøvet alle facetter. Du har været publikum, du har været på scenen, du har været på flere forskellige scener. Ja, og branche. Og, ja, altså man kan sige, at jeg har holdt foredrag på Roskilde, og jeg tror, jeg har prøvet rigtig, rigtig mange ting. Jeg har været med i Nøgenløbet. Det er faktisk stadig rigtig meget, jeg har skrevet lige på listen af, så det ikke glemmer. Det er dit nye mål. Det er dit nye mål, ja. Nej, men ja. Altså, for Roskilde for mig er mere bare en festival, og det at stå på Orange er mere bare en spændende koncert. Mm. Absolut, ikke? Skal jeg se. Søren, jeg kan faktisk godt tænke mig at høre dig. Nu var vi lidt inde på det før i forhold til, hvordan du reagerede, når du stod og råbte og sådan noget. Men jeg tænker på, alle vi andre, når vi spiller live, er faktisk ret mobile. Men du er ligesom låst fast op i den her boksering, du sidder oppe i. Du kan så lige rejse dig og gøre nogle ting, og det er også det, du udvikler. Altså, jeg kan huske, for 5 år siden havde du aldrig rejst op. Du ville heller ikke smile eller overhovedet sige noget. Altså, der er du ligesom bare sådan. Hvad betyder det at sidde der? Nu selvfølgelig i forhold til Roskilde, men også generelt. Hvordan, har du ikke nogen gange lyst til at bare løbe ned foran, ligesom du gør, René, på, selvom du også er lidt låst, ikke? Så det er min mulighed. Det er det eneste sted, koncert, hvor jeg ikke spiller noget. Så kan du komme afsted, ikke? Så er det... Der er et andet perspektiv dernede fra. Det er der helt bestemt. Jeg blev helt bange første gang. Nu er det godt nok meget tæt på. Ja, men jeg vil sige også, at når du sidder deroppe, på en måde, du skal fokusere på at spille meget, men kan du ikke også opleve nogle ting? Altså, nogle tænker det der med, jeg hvor træt, jeg står helt der fremme, fordi jeg har ligesom ikke dybden. Nogle gange kan jeg gå op til dig, eller dig eller andet, så får jeg et mere dybere perspektiv. Men hvordan er det? Selvfølgelig, du har ikke noget sammenligning med, fordi du vandt dig selv. Nej, men på Roskilde, jeg er jo låst, det er rigtigt på en eller anden måde. Men altså, på Roskilde var du for eksempel hvidt på sort, var du ude at spille blandt folk og sådan. Altså, du har jo noget at referere til. Det er nogle eksperimenter, vi er begyndt at lege lidt med, og at gøre os mere mobile i nogle sammenhæng. Mm. Og jeg synes, det har sat min position lidt i relief, netop at komme ud blandt publikum, fordi det er en helt anden, man er mere nøgen på en eller anden måde. Altså, man kan godt sige, at det er sådan lige min lille borg oppe ved trommerne, og den beskytter mig også, ikke? Altså, så kan jeg sidde der, og så hvis jeg laver nogle fejl, så kan jeg gemme mig ned til pækkerne eller sådan. Jeg er ikke så ubeskyttet, som jeg er på første ring. Men jeg synes, det er fedt at komme ud, og jeg synes, det er... Ja. Altså, det giver, som du selv sagde, et andet perspektiv på en. Kunne du forestille dig et sideprojekt, hvor du har forestillet at spille guitar? David Grohl. Ja, man kunne forestille sig noget, altså at du kunne tænke ud af boksen på et tidspunkt. Altså kunne Ja, men jeg synes, at de eksperimenter, vi har gjort med Vito Sons, det er noget, der er værd at tænke over i videre sammenhæng. Ja. Prøv lige et sekund, hvad? Kan I bare runde af i løbet af 2-3 minutter? Ja. Ja. jeg vil spørge videre til dig, Simon. Og det er lidt i forbindelse også med, at jeg var ude med en publikum. Du stod på et tidspunkt i Movieklip helt alene, ude blandt publikum. Ja. Hvordan havde du det lige? Kan du prøve at beskrive, hvordan det lige var i det øjeblik? Jamen det synes jeg det var fuldstændig surrealistisk. Jeg tror også, at jeg siger et eller andet med, så står man her. Det er det mest geniale, jeg kan komme i tanke om. men det er jo på en eller anden måde bare på en eller anden måde udtrykke, at tænke, at det er os. Men det er tit, man står nogle meter hævet over publikum, ja. Altså normalt på en scene. Her. Ja, og der kan man jo sige, der kommer jo ned i øjenhøjde. I øjenhøjde, og ned der, hvor det larmer og sprutter og hvad fanden det er, skratter. Jeg tror, jeg kan sgu ikke huske så meget af, hvad fanden jeg... Jeg kan bare huske, at jeg glædede mig til at synge første linje. Fordi det ligesom er så klar at se den der, eller mærke den der reaktion. Ikke? Ja. Men jeg kan ikke... Det er for vanvittigt til at ligesom kunne tage det hele ind, tror jeg. Jeg kunne slet ikke se. Du tror også, det var både helvede til dig, at vi andre så sætter ind i sangen. Ja, ja, det troede du bagefter, jeg troede, at det var gået helt galt. Jamen det er også det, jeg mener, det er, at jeg var så langt inde i det, at jeg kunne ikke rigtig tage det hele ind. Eller sådan. Det har taget lang tid for mig at få det til at synge ind. Altså jeg kan huske, at Christian og jeg i hvert fald løb derud på vores positioner i Vito Sort. Ja, ja. Løber ned gennem gangen der,
hvor publikum står bare klar med hænderne sådan, og laver high five til os på vejen ud. Og sådan. Det var sådan, når der kommer man fysisk i kontakt med ja. Publikum, som man ellers ikke gør. Ja. Det, ja. Men måske til sidst, så kunne vi lige tage, hvor man altså bare lige, for det jeg synes, det kunne være interessant at høre, hvilket sekund, hvis man sådan bare skulle tænke, hvad især var det fedeste overhovedet i koncerten? Sådan for hver især, eller hvad for net står stærkest frem? Hvilket billede er sådan helt, ikke i sang, men bestemt sted i en sang, eller sådan helt? Jeg har et minut i alt. Jeg har et sted, der hvor at Hvidt på Sort skal sætte i gang, efter vi spillede ordenspoliti lige før, og jeg skal egentlig bare stå og underholde publikum med en tone, sådan er sådan den dybe stryger fra begyndelsen af Hvidt på Sort, ikke? Og jeg står jo på det tidspunkt, jeg er løbet ud på en flanke og står foran PA'et. Det jeg har virkelig høj lyd lige i ryggen, ikke? Og jeg kommer også derud, hvor der er blæst. Jeg kan bare huske den der vind i hovedet og kigge ud over folk og står med den der lyd, så bare sådan står og bevæger sådan lige så stille, ikke? Og tænker, okay, nu står jeg med et dybt C her og skal underholde 50.000 mennesker i et minut. Det er jo, jeg nåede lige at tænke det. Jeg nåede lige at være bevidst og tænke, det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, og det værste er, at det virker. Man kunne se folk, de stod sådan, sådan et, altså, fordi det skabte den der lidt dystre. Hvad sker der nu? Der er et eller andet i gære. Hvad har de gang i? Jeg tror, jeg har billedet af armene i scenariet. Det er noget af det, der sådan står skarpt for mig. Jeg vil faktisk vælge et tidspunkt, som ikke er koncerten. Men for mig, vi valgte som orkester senere den nat, efter en masse festivitas, om hvad vi egentlig bare går op på scenen, fordi vi har svært ved, og alle de mennesker, der var omkring os. Så gik vi alle fem op på scenen, der var fuldstændig tom, og folk var ved at rydde op ude på Orange. Det var blevet lyst. På scenen. Da det var blevet lyst, ja. Det øjeblik synes jeg var fantastisk. Og med os, det her vi har. Og så ligesom genkaldelser, der kom lidt perspektiv på det hele der. Det begyndte først at sætte sig lidt ind. Det synes jeg var stort. Jeg har det, inden vi var på afsluttet sættet, gå ud inden ekstra nummer, hvor jeg bare sådan, på en måde har jeg holdt den her facade og sådan noget, hvor jeg bare kan mærke, at tårerne presser sig på, og jeg skal bare have forløsning, hvor jeg tror, jeg hopper rigtig højt. Fik jeg vide for Ulrik der fra Ulrik Ørum, at det så meget voldsomt ud, ikke? Altså han var bange for, om jeg var vred over noget, ikke? Men klart, det var ligesom, fuck man, altså, hvor er det vildt, ikke? Det var fysisk udfordrelse. Jeg tror, jeg vil sige, faktisk før vi går på, ja. Det snakker vi også om før, hvor bevægende det var. Jeg vil sige, før vi overhovedet går på, der hvor lyset kommer på os bagfra, og folk ser, man kan mærke ser os på afstand for første gang, den der fornemmelse var helt, helt grotesk.